Ja, goddag, du snakker med Christina Johansson. Goddag, nu skal du høre, hvad det, jeg skulle have noget fat på noget socialt døgnvagt nede hos jer. I Nakskov. Ja. Det drejer sig om, hvad det er, min lillebror Magnus. Og sådan noget, jeg skal have at vide, hvordan han har det og alt det her. Ja, det har jeg. Ja, jeg er søster til Magnus. Jo, tak. Hej.